Jamen, umiddelbart så er mit udgangspunkt jo bare så lavt som muligt. Nå ja. Ja. Jamen, jeg kan ikke komme det meget nærmere. Fordi tricket er lidt, at vi skal have nogle penge til at gå op. Både på indkøb af noget storage og på noget netværksinfrastruktur til det der storage-netværk. Og måske kommer noget af købet til at ligge i år, og noget af det i starten af næste år, og måske kommer det hele til at ligge i år, det ved jeg ikke helt.